Weekend efter weekend mødes i hundredvis af nordjyder for at køre street race, ulovligt vel at mærke. 24 Nordisk har mødt fartglade unge i det østlige Aalborg. De er vilde med flotte biler, har benzin i blodet og elsker fart. Det er en lækker lyd, de kommer med de fleste af dem. Ja. Det er jo fedt at se, når nogen de brænder nogle biler af. Lyden, der gør det. Det er jo en livsstil med hurtige biler og sådan noget. Det er fredag aften på havnen i Aalborg Øst, og hundredvis af unge har sat hinanden stævne for at dyrke deres hobby street race. Det der sker, det er, at der er to biler, der kører ud på vejen der. Så holder de ved siden af hinanden. Så står der en starter nogle meter foran, som hiver armen i vejret. Og så når han tager armen ned, jamen, så kører de den her accelerationstest. Og så er den, der kommer først, det er ham eller hende, der har vundet. De unge mødes fredag efter fredag forskellige steder i Aalborg Kommune for at køre race, selvom det er ulovligt. Jamen det er vundet ulovligt. Det er farligt. Det er træls, når man kunne gøre det lovligt under nogle trygge og sikre forhold. Senest har Michael Schuster Overgaard på vegne af de unge ansøgt Aalborg Kommune om lov til at køre race på en del af Rørdalsvej. Nordjyllands politi havde ingen indvendinger mod de sikkerhedsmæssige aspekter i ansøgningen, men alligevel sagde kommunen nej. Og det ærger Michael Schuster Overgaard. Der er et kæmpe problem. Og jeg vil da synes, at når politiet de har sagt, at jamen, de har ikke nogen indvendinger til at gøre det lovligt, området det er til det. Jamen lad os da komme i gang med det lovlige race. Og når der afholdes en lovlig street race, er sikkerheden eller manglen på samme et alvorligt problem. Jamen hvis du afholder det som en lovlig race, så vil der selvfølgelig være som ritter til stede. Den afspærring, der vil være ved banen, vil være langt bedre, end at den er nu, fordi der er ikke nogen. Der er det jungleloven, der gælder. Michael Schuster Overgaard har søgt om aktindsigt i Aalborg Kommunes afslag på ansøgning om lovlig street race på Rørdalsvej. Og imens fortsætter de unge deres ulovlige race på en sidevej til netop Rørdalsvej.